Hvem var det, der var med? Ja, ja, der var også med det, ja. Ole! Ja. Ole. Er munden stå nok længere? Han starter så klokken 6 og har fri klokken 2. Så når I kommer ud i produktionen, så er der altså ikke det her dobbeltskift, vi har kørt ellers førhen. Så jeg skal prøve så meget som muligt at fortælle, hvordan det hele hænger sammen. Den her, I skal starte med, er kun 3 år og 11 måneder. Det er en rye whisky. En rye whisky, den er lavet på 70% ru og 30% byg. Byggen kan man godt lide i whiskyproduktion på grund af de her enzymer, der er i den her byg. Blandt andet majsen, den må du kun have 51% af eller højere i. Når vi, mæsker, så har du både ru og byg blandet sammen. Det ligger godt nok på hver sit gulv, når det er sådan, det spirer. Men den her rye, på grund af, at den er lavet lidt anderledes. Ja. Det er fordi, han er så ufattelig klog, kan jeg se. Det kan jeg se. Han er faktisk den længst regerende statsminister, vi har i Danmark. Så går der lidt anden verdenskrig i det, så får han lige den der, fordi at, han var faktisk lidt på den der side. Men fordi vi nu kan kigge ind, så kan både naturen komme ind på destilleriet, men destilleriet kan også komme ud til os. Så det er det her enkle i glasset i det sorte træ. Så da Mogens blev ansat, så gav vi ham en skov, fordi I skal jo hele tiden vende det her bord. Indtil videre, jeg vil gerne have en stående min idé, men jeg bestemmer, at jeg er med. Herinde vil jeg gerne have, at det bliver stående. Det kommer ud af røret deroppe, og det er 300 kilo i gangen, når vi mister. Over i lungrøgen, sammen med IKEA-glassene, I har spillet ud i, jeg tog, at skulle køre, hvem var det? Så vi kan brænde på det igen. På et eller andet tidspunkt skal det nok blive den alkohol, vi har brug for. Vi må altså bruge nogle af pengene på det her nye lager. Men det er helt perfekt, for det er pivutæt. Når det er varmt, så åbner det her træ sig op og suger det her hjerte til sig. 2 års safterkraft. Eller ikke 2 år, alle årene. Altså, I får saft og kraft, der er ikke nogen, der har nasset på det før. Ej, så kan man ikke få noget i brænderen længere. Så England er lige. Det hedder et engelsk share, det der er fordampning. Det her, det hedder Devil's Cut. Ja, det, jeg har aldrig set dig nemlig før. Han har lavet en livsstilsændring og skal købe nye bukser. Så er der klar. Så står der ikke mere. Ja. Ej, hold nu op. Ej, hold nu op. Det er stiv, det er flæsk. Det er sgu da ikke dig. Er du tryg med ham? Nej.